jeg tror, vi er i genren, how the fuck did that happen? Okay. Det her, jeg synes faktisk, det er lidt sjovt, og det er faktisk vildt, jeg sådan ikke rigtig kommet ind på det før, fordi jeg tror, jeg har sådan snakket nogenlunde om det før. Okay. Men jeg har aldrig sådan rigtig sådan sagt, at det her, det var sådan, det var. Okay. Fordi... Jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om. Bare. Nej, du har ikke hørt noget som helst. Jeg har bare sagt, at jeg har en personlig historie. Så lad os se på den her måde, at jeg er sjov nok rigtig stor fodboldfan nu. Bare? Virkelig? Ja, det er faktisk. Tror du eller ej. Ja. Men det har faktisk ikke altid været sådan. Fordi da jeg var yngre, og jeg kan virkelig understrege det nok, jeg fucking hadede fodbold. Virkelig? Sådan brændende had for fodbold, da jeg var sådan... Oh, wow. Hater. Jeg var virkelig altså sådan virkelig, altså virkelig understreget nok, og virkelig fodboldhater. Hvad alder? Jeg har været under 10-11-ish. Så det var FIFA, der gav dig det nærmest? FIFA er faktisk sådan det, der gjorde, at jeg begyndte at interessere mig for fodbold. Det var, jeg begyndte at spille FIFA, fordi jeg ikke havde en skid at lave, og så var jeg sådan. Det er faktisk meget interessant. Det er faktisk meget nice. Okay. Det er sådan, man lærer. Så lærte man spillerne at kende, og så begyndte man at se det i virkeligheden og sådan noget der. Men ja. Ja, sådan, da jeg voksede op, jeg sådan, igen, en ting er, hvis man nogle gange, så går der lidt tid med at begynde at interessere sig for det. Jeg kan huske, at jeg synes, at det var den værste opfindelse, der eksisterede. Altså, jeg havde det der med, at alle mine venner bare var sådan, nu skal vi spille fodbold. Jeg var sådan, fuck off, kan vi ikke fucking lave noget andet og spille fodbold hele tiden? Du ved, jeg var den kid. Sådan, det fangede mig aldrig rigtigt. Det var sjovt, fordi jeg har sådan folk, jeg gik i klasse med, parallelklasse med og sådan noget, som jeg kan huske dengang, altså sådan i folkeskolen. Ja. Og jeg kan huske, de havde ingen forstand på fodbold, de ikke lyst til fodbold, de var ikke med til fodbold. Så ser jeg den dag i dag, sådan måske 10 år senere, eller hvad det nu er, ja. Bare de tagger, sådan bliver tagget i fodboldopslag, og bare sådan, der er no way, du er blevet vild med fodbold siden folkeskolen. Altså... Og det er bare sådan, vent, wow, det har jeg aldrig set komme. Det var sådan folk, der gik op i Formel 1 og sådan noget. Ah, og bare sådan, så lige pludselig så var fodbold bare the one and only. Er dig? Virkelig? Jeg har slet ikke set komme. Det er faktisk vildt. Ja? Jamen, det var på... Jeg håber bare det samme med dig. Ja, præcis. Ja, fair nok. Hvilket det var igennem. Og sådan, jeg synes bare, at det er sådan, det er lidt vildt at tænke på sådan, hvor meget det er gået, fordi der var sådan en sang. Sådan, du er det der børnesang, der altid er, du kunne få det der CD'er, hvor man var yngre, sådan, hvor der var sådan en børnesang på. Hit for Kids. Så noget for eksempel, men nej, det var faktisk, altså det var sangen, du ved, sådan, hvor der var en, der havde indspillet sådan alle mulige sådan børnevenlige sange. Ah. Og der var en eller anden, der hed, jeg ved ikke, hvad sangen hed, men den handler om fodbold, hvor hun synger sådan i omkødet sådan, om alle drenge snakker kun om fodbold, og det er det eneste, de tænker på, og sådan noget der. Hvor, jeg kan huske, jeg hørte den sang, der var lille, og jeg synes, det var sådan en irriterende sang, for jeg var sådan, det er ikke mig, jeg snakker ikke om fodbold, jeg går ikke op i fodbold. Jeg havde den sang, fordi jeg var sådan, jeg følte mig ikke repræsenteret. Okay. Af den. Det gjorde jeg virkelig ikke. Færdig. Det var, jeg var offended. Ja, det kan jeg godt mærke. Du tog det meget personligt. De kunne putte mig i den boks, bare fordi jeg var fyr. Det er sexisme. Bare okay. Fordi jeg er en fyr, så tænker jeg på fodbold. Come on. Get with the times, altså. Så ja, så skete der jo sådan lidt, og jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan det er kommet, men det er bare sådan, du er sådan langsomt begynder sådan at sådan ease into it, som man siger, fordi jeg begynder at spille FIFA. Og så tror jeg sådan, der kom den der automatiske interesse for det. Så begyndte jeg for eksempel at se FCK, hvor jeg var stor fan dengang. Jeg elsker at se FCK. Og jeg tror sådan, den allerførste sådan rigtige fodboldkamp, jeg nogensinde har set. Det glæder mig til. Ja, det har været Champions League-finalen 2009 mellem United og Barca. Og Barca. På Wembley. Præcis. Messi masterclass. Villa banger. Ja. Rooney banger. Ja, det er faktisk rigtigt. Det var en god kamp. Det var generelt en syg kamp. Ja. Og det sjove er, at jeg tror, jeg sådan faldt i søvn sådan midtvejs under kampen. Fordi what? Jeg tror sådan faktisk, at jeg tror, jeg spurgte min far sådan inden, fordi min far var jo stor fodboldfan. Ja. Og han fortalte mig faktisk en historie, fordi vi snakkede lidt om det her den anden dag, ham og jeg. Bare sådan, hvordan det var sjovt det er, at jeg sådan, at nu, altså hele mit liv omhandler fodbold. Fucking, altså lidt og lære. Jeg har kanaler, hvor jeg spiller FIFA, som er fodbold, og jeg har en kanal, hvor jeg snakker om fodbold. Og en podcast, hvor vi snakker om fodbold. Hvor vi snakker om fodbold. Det er faktisk ret vildt. Altså, ja. Altså hvis du havde vist sådan alt det her til mig, sådan den alder, så man tænkt, hvordan er det nogensinde, altså kunne lade sig gøre. Ja. Men vi snakker bare om sådan, at Jeg tror, jeg nemlig havde sagt en gang til min farmor, at et eller andet med sådan, om hvis jeg nu, altså sådan, jeg ville ønske, at jeg gik op i fodbold, fordi så kunne det være, at
min far ville være glad, eller sådan noget i den stil. Okay. Ja, og det er jo lidt en syg sætning at sige sådan. Ja, altså, men jeg kan godt følge dig. Ja, ja, fordi jeg følte bare, at det var noget, han gik så meget op i, ja, ja. Og jeg var sådan lidt ærgerlig over, at jeg kunne give den følelse igen. At min far har jo bare gået og tænkt, åh, jeg har fået en dreng, han skal blive den næste store fodboldstjerne. Og så står jeg bare der. Det er faktisk rigtigt. Ja, ja. Præcis. Og så allerede 6 år, fucking hader fodbold. Det og så er jeg bare sådan, nå, skulle have været en abort. Men oh well, nu er han så gammel, vi må drag it out. Presser på. Præcis. Jeg er i tvivl om, han er stolt af mig den dag i dag. Men, det tror jeg ikke, han er. Nej, det tror jeg ikke. Så. Jeg tror, han er stolt af mig. Af dig? Ja. For hvad? Jeg har gjort det godt. Han er altid så glad for at se mig. Det er rigtigt. Jamen, ja. Det er han. Ja, ja. Altså, han spørger altid sådan, om skal vi invitere JK med til det her? Og sådan noget her. Sådan en juleaften. Præcis. Marka, juleaften inviterer vi dig hjem. Og så kommer han med gave til mig. Sokker. Og så, nej JK! Fordi du bliver mere glad for sokker, så fuck off. Og det er faktisk true. Okay, dårligt eksempel. Åh, fuck det. Han giver mig... En sok. En sok, ja, præcis. Det var, hvad jeg havde råd til. Ja. Meanwhile, JK, her er et hus... Og en bil. For en PS5, bare sådan, jeg har en. Har du to? Okay. Ja, du sidder bare, jeg har ikke nogen. Jeg sidder bare der, kan jeg få? Nej, okay, det er fint nok. Faktisk ikke.